forsvundet, og solen er kommet frem, så helt er ret stille lige nu. Jeg havde lige fundet mig sådan en god gren at ligge i her. Jeg tænkte, det kunne være, at jeg kunne gemme mig i den. Så slipper jeg også for at ligge et anker. Men der er en del, der har spurgt sådan i forhold til min kajak, og det vil jeg godt lave en video om på et tidspunkt. Og så er der også nogen, der har spurgt i forhold til, hvad det er for nogle kald, jeg går og bruger. Jeg er jo ikke særlig ekspert på området, må man sige. Altså, jeg har et års erfaring, og jeg har vel kun brugt kald et halvt år, og det kald, jeg har haft i længst tid, det er mit gråandkald. Det ser således ud. Det er et double reed kald. Smoke and double hedder det for Big Boys Best. Det er det, jeg fik hjem fra USA af på en tilbudspris. Jeg tror endda, jeg slap for at betale 12 af det, fordi ellers kan det godt være noget rigtig lort. Men det lyder således. Jeg synes, det har en meget god lyd, og man kan raspe med det, og man kan hurtigt sådan, altså man bliver hurtigt god på sådan en double reed kald i forhold til, jeg har prøvet et single reed, og der er jeg ikke endnu i hvert fald. Det eneste jeg egentlig gør, det er bare sådan at sige wood, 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 eller det dybere sådan wood, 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 ned i det. Og så kan man gøre det. Og bare sådan lidt sådan stille og roligt. Så er der jo, så kan man jo kombinere det og lave hail calls og comeback calls, og så er der, men det er den samme lyd stort set, bare lidt højere tone, og hvor du sådan ligesom gør det flere gentagende gange, men det kan man se masser af på YouTube. Så er der den raspende lyd, den snaderen, den sådan lidt opstemte lyd, og jeg gør det lidt på to måder. Der er en, hvor du gør det sådan hurtigt, hvor du bare siger dik, og så er der en, hvor du sådan siger dik, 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 dik. Det er den nemmeste måde, jeg har fundet ud af at gøre det på, det er ligesom at sige dikket, dikket ind i kaldet, så lyder sådan. Eller bare dik. Kom der et eller andet skidt i, men ja, det skal altid godt af. Så er der sådan en sexy ener her for Buck Gardner, og hvad hedder det, jeg er ellers ikke sådan en fan af deres kald. Jeg har et Cregan-kald, og jeg kan sgu ikke rigtig få det til at virke. Altså, det lyder mærkeligt, og jeg ved ikke rigtig helt, hvordan jeg skal bruge det, men det lyder sådan her. Det er næsten mere bare et andet kald, synes jeg. Ja. Men den her sexy ener, den er rimelig glad for, for den kan rigtig mange ting. Piband. Jeg kan også lave noget til pip til rækker, ikke? Spids her. Du. En stor regnsbo. Den kan lave gråand han. Det synes jeg er meget fedt. Det er bare sådan en brumme ind i. Og ja, hvad kan den ellers? Altså det er bare en meget fint lille kald. Det koster kun nogle 70 kroner, det synes jeg fandme er sejt. I forhold til alle de der mega dyre kald, som kun kan én ting. Det er fedt. Det er jeg ret glad for. Kan du stikke fingrene ind ned, så skifter det sådan set lyd med det samme og bliver højere. Så er det ikke så godt til pigebænder for eksempel. Så det er bare at lege med. Men billigt og godt. Så tager jeg et Andersen gåsekald. Det er heller ikke så god til at bruge. Og så er det i træ. Og det er selvfølgelig meget rart, men det der egentlig er lidt, det er det der stykke, det ryger sådan ud, og det giver sig, og det bliver vådt, og ja. Der er sgu nok mere til de her krylkald her. Men ja, det goes.
Andersen Jagtskøj, Decoy, Bogardner Krigat, Bogardner Piband 6-1. Kan også lidt andre ting, jeg kan lære nu. Og så mit andet kan. Ja. God fornøjelse. Jeg håber, I kan hygge jer og lade det.